Hej alle sammen, velkommen til denne her video. Holly er jo på besøg hos os, og Holly og Sofia, de har fået den fikse idé, at de skal en tur i vores pool, i vores swimmingpool. Og ja, jeg tænker, vejret er jo ikke super, super godt, kan I se. Det er ikke fordi, det regner, men, og det er heller ikke fordi, det er super koldt, men det er bare ikke lige typisk vejr til at bade. Så jeg er lidt spændt på at se, hvordan det kommer til at gå. Så følg med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sandeville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Hvad så, Holly? Synes du, vandet er koldt? Kunne du lige prøve at mærke på det? Det er ligesom, hvis man stikker hånden ind i fryser i et minut. Ja. Hold da op, er vandet virkelig så koldt? Jeg kan lige prøve. Er det bare en prøve, eller? Er det det? Det er virkelig dejligt. Det er virkelig dejligt koldt. Ja. Nå, men I kan prøve at se, det er faktisk ret klart vandet. Så og vi har jo ikke engang været hjemme. Vi har jo ikke engang været hjemme og kunne passe det. Vi har været på ferie jo i 14 dage. Nej, vandslangen kører ikke. Nej, vi har ikke været hjemme i 14 dage, hvor vi ikke har kunne passe det, men vi har haft en timer stående på pumpen, så den har kørt helt automatisk. Og det har, så har der været klortabletter selvfølgelig. Så det har holdt vandet rigtig fint. Hold da op, Sofia. Nu er du der kommet i, hva'? Hvad så? Er det dejligt koldt? Det er lige før, jeg har lyst til at gå op igen, men det gør jeg ikke. Er det virkelig rigtigt? Åh ja, det må du gerne tage op, ja. Hvad så, Holly? Du er ikke kommet så langt. Jeg er ikke kæmpe, men jeg kan gå ned på det andet trin, bare jeg er allerede kommet ned. Åh, der var det lige før, du røg i helt automatisk, hva'? Og det er så koldt. Åh nej, min fødder. Kan lige bare danse? Jeg glæder mig altså til at se, når børnene kommer helt ned og kan svømme lidt rundt. Vi kan lige prøve at gå over til vores spabad, fordi der er termometer på, så kan man måske se sådan cirka, hvor varmt vandet er. Nu prøver vi lige... sådan der. Den er 20 grader i spabadet. Ja, den ændrer sig ikke. 20 grader, og der er jo simpelthen sådan et termolåg på. Så ja, jeg tænker, at poolen herovre, den er... Måske, ja, 20, 19 grader måske. Du må ikke skyde på mig, Sofia. Hvad skal I lave? Jeg tænker, I har dykkerbriller på, så skal I vel dykke. Jeg skal lave mit træk, når jeg kommer ned. Så det der, hvor jeg laver hovedet, og så ned på bunden, så laver jeg et træk. Wow, altså du stopper hovedet, og så laver du en koldbøt? Ja, det gør det. Nej, jeg tror lige, Holly skal vende sig til den. Det er jeg meget spændt på. Se, der er lidt, vi har rørt lige røven. Se, vi har rørt lige vandet. Ja, jeg kan godt se. Du har langt hår. Det er jeg spændt på at se, Holly. Det vil bare danse. Hvad siger jeg? Kan I ikke blive enige om, hvem der skal dykke først? Skal vi tælle til 10? Nej, jeg kan prøve at gå længere ned. Hvem er den første, der kan... Ej, det er faktisk ikke koldt. Er det ikke koldt? Ja, det er sgu da. Men altså, sådan, det her, det dækker næsten, så jeg kan næsten ikke mærke noget. Kun på min ryg. Det er da perfekt. Hvad så, Sofia? Det er sgu da koldt. Ja, er det koldt? Jeg er kommet helt herop. Ja, jamen, så er du næsten i. Men det er sgu da koldt heroppe. Det er bare... Altså, det er bare koldt. Det er bare koldt, når jeg bare stikker min hænder heroppe. Ja. Hvad så, Pia? I er kommet ned under. Det er jo to havfruer. Hvad? Det var nok mere. Var det så godt? Hold da op. Ja, jeg vil gerne se dit trick, Holly. Hvad siger du, det gælder om? Man skal stå på hænder, og så skal man... Okay. Det er vel ligesom en... Er det ikke en koldbøt? Nej, det er hvor man stopper hænder så ned. Hænder på ned, ja.
Åh, oh, ja. Det var lidt eller en koldbøt. Kan du stå på hænder? Kan du stå på hænder? Åh. Oh. Ej, du kunne stå længe, Holly. Du kunne. Vi kan lave en konkurrence. Hvad? Vi kan lave en konkurrence. Vi kan se, hvem der kan stå længst på hænder. Nej, jeg kan ikke stå på hænder. Kan du ikke stå på hænder? Så kan jeg, så tæller jeg 1, 2, 3, og så står jeg på hænder, og så ser vi, hvem der kan stå længst. Åh ja, okay. Hvad siger jeg til det? Nej. Nej, det var da også en god challenge. Ja. Ja, hvis jeg kunne. Du kommer altså hurtigere afsted med de der svømmefødder. Ja. Det var da gode, hva'? Vil du gerne, Holly? Så skal du lige overtale Sofia. Nej, det vil jeg ikke. Nå, Sofia gider ikke. Vi kan også sige, at jeg tæller. Hvad? Vi kan også sige, at jeg tæller. Ja, okay. 1, 2, 3, nu. Jeg blev lidt forvirret. Jeg var ikke helt sikker på, om det var en koldbøt eller hvad. Åh, oh, du sprøjtede. Okay, yes. Ej, prøv at se her. Alt det der snavs der. 1, 2, 3, 4. 4. Ja, prøv igen. Det jeg tæller igen. Rekorden er 4. 1, 2, 3, 4. 5. 4, 5. 4, 4,5. 4,5 sekund. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg falder helt. Ja, 4,5 igen. Nå, du må lige øve dig, så kommer jeg igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Rekorden er 6. I kan lige øve jer, så kommer jeg igen. Hej, Pia. Nå, så kom jeg op af badebassinet. Hvordan var det? Var det lidt? Det var lidt koldt. Du følte dig som en isterning. Og I tror det er løgn. Ej, jeg siger det bare til seerne. Nu er I jo kommet op af badebassinet, ikke? Og prøv lige at se her. Solen skinner simpelthen så flot, og nu er det så dejligt varmt. Er det ikke helt vildt? Nå, Holly. Du havde spurgt på en tidligere video, kan jeg forstå, på mormor. Hvad var det, du har spurgt om til aftensmad? Om vi kunne få pizza. Pizza. Ved du hvad? Vi har snakket lidt om det, og jeg tror, vi bestiller noget pizza. Skal vi ikke gøre det? Så hvad kunne I tænke jer? Ost og skinke pizza. Skal vi ikke finde det? Ost og skinke? Vil I dele sådan en, eller er det nok for jer? Vi tager to af. Skal jeg? Jeg vil også gerne have pomfritter. Ja, pomfritter, ja. Pomfritter. Ja, så hvis I deler sådan en, og så kører vi pomfritter, eller hvad? Er det så nok? Okay. Ja. Nå, så tror jeg, at vi skal have nem mad i aften. Så det er jo også rigtig, rigtig hyggeligt. Ikke det sundeste, men meget hyggeligt en gang imellem. Vi gør det ikke så tit. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Jeg håber, I synes, at den var hyggelig. Så husk at abonnere, og husk at give videoen et like. Hej hej! Uh-huh.